Og flyvemaskinerne filmer selvfølgelig hen over stadion. Ja. Især i sådan en mesterskabskamp. Ja. Der kommer Benjamin, verdensmesteren i fodbold, med bolden! Ja! Og kampen skal til at begynde! Og kampen er fløjtet i gang, og Benjamin har erobret bolden! Ja, og der er mål! Benjamin scorer! Ja! Lad os se det i langsom gengivelse. Og deres målmand er skadet, derfor får de en ny, deres reservemålmand. Og dommeren er også faldet. Han ruller. Men vi regner med, at han er frisk til at dømme en anden halvleg. Ej! For en målchance! Ja! Ej, der er mål! Der er simpelthen mål! Det var helt vildt! Og Benjamin scorer igen! Verdensmesteren på fronten. Nej, hvor er det beskidt det der! Han burde få det røde kort. Og Werner for målchance for Benjamin! Skal der være mål? Der er mål! Simpelthen! Simpelthen mål! Og det er Claus Cristiano Ronaldo. Simpelthen! Målet er scoret 3 minutter i overtid. Og Benjamin Solskjaer vundet! Kampen er bestået! Og han vinder endnu en fortjent sejr over det andet hold. Ja, han har vundet! Og det andet hold er vi virkelig så glade for ham. Og dommeren er også enormt glad. Og det er alle sammen. We are the champions. No time for losers. 'Cause we are the champions of the world. That sound. Everybody hear what's going down.